Så kommer du ud, så er jeg fandme fuldstændig skudt ud af hovedet, du hører. Han lider af sådan noget, hvor han er blevet pisse slap, og der er ikke ret meget liv i ham. Et eller andet ting. Muskel. Jeg ved ikke, kan ikke rigtig holde nogle ting. Jeg ved ikke. Doven. Kom så. Du har den her. Kom så, Anders. Fokus. Brystet op. Ja, det er nemt. En af gangen, kom. Op. Ja, en mere. Kom, bryst. Trykke. Ja. Ja. Så træner vi. Tak. Fedt. Så PR 3 gange. Ja, jo tak. Wow!